Ja, vi hørte lige den norske nationalmelodi. Det skyldes, at der er to norske hold i finalen i eliterækken for ynglinge, eller U19. Den række, der her hedder B19-1. Det er Skavkop i Skagen, den 30. årgang. Vi har 2016. Første Skavkop var i 1986. Og det er altså elitefinalen i den ældste række. Det, der i gamle dage hed ynglinge. I dag U19. Og finalen står mellem Ryne, som vi ser her i rød og hvidt, og Frederikstort i de omvendte farver hvidt og rødt. Ja, jeg flyttede lige plads, fordi at jeg havde faktisk solen i øjnene derovre. Så det var ikke til at se tydeligt gennem dette kamera. Nu ser vi meget klarere. Til gengæld er der så lidt langt ned til det andet mål. Der er nok omkring 500 tilskuere til denne finale. Og de 400 er vel nordmænd. Ret vildt. Så er det Frederikstort i angreb. Målspark. Så er det Bryne, der på bolden. Lige ved at opstå en stor chance. De to kampe, jeg har set med Bryne i denne turnering, så er det et rimelig offensivt hold, der spiller angrebsfodbold. For det er ikke Stott, har jeg derimod ikke set spille. Men de har haft fine resultater. I den lille gruppe vandt de 3-1 over Hobro, 2-1 over Odder, 1-0 over Haugesund, så vidt jeg husker, og i semifinalen vandt de måske lidt overraskende over Lillestrøm. Det er sådan, begge disse klubber spiller i den norske første division, som er den næstbedste norske række, altså på seniorniveau. Det er selvfølgelig deres ungdomshold. Bryne har haft det lidt nemmere på vej mod finalen, bortset fra semifinalen, hvor de også måtte ud i straffesparkskonkurrence. Det var mod Høt, så vidt jeg husker. Men i den indledende runde, der vadede de bare igennem, vandt alle deres fire kampe med en ekstremt høj målscore. 4-0 og 5-0 over Nordrotten, og 19-1 og 3-0 over Kold Hasselager. Det var sådan, at de spillede to gange mod hvert hold i deres pulje, fordi der kun var tre hold. Uiha, meget akrobatisk. Og det er ikke første gang i denne turnering, vi ser Bryne med sådan et akrobatisk forsøg. Så der er ingen chance til Bryne. Og denne gang er der scoret. Chancen opstod efter en fejl i Frederikstorts forsvar. Det er jeg ikke sikker på, at jeg lige fik den fejl med. Jeg nåede lige at tænde kameraet sidste øjeblik. Fortjent føring. De har haft to store chancer nu. Så der er ingen chance til Bryne. Og denne gang er der scoret. Så der er ingen chance til Bryne. Og denne gang er der scoret. Ud af keeperen der. Begge disse klubber er rimelig store klubber i Norge. Spiller som sagt i den norske første division lige under Tippeligaen. Men især Frederikstort har stolte traditioner og har flere gange været norsk mester, dog senest tilbage i 1961. Bryne har aldrig vundet det norske mesterskab, men fik sølv både i 1980 og i 1982. Og de har også en gang vundet den norske pokalturnering.
og det er alligevel også en klub med visse traditioner. Så det er ikke Bryne, der er farlige i en omstilling her. Ej, det er jo genialt mål det der. Klassemål. Og stor jubel på tilskuerpladserne og blandt reserverne. Ja, jeg synes også Bryne har været det bedst spillende hold i denne turnering. Så de er godt på vej mod sejren allerede efter et kvarter. 2-0 til Bryne. Ej, det er jo genialt mål det der. Fredrik Stott frem på banen, hvis vi skal have spænding i denne kamp. Selvom det da også er en nydelse at se Bryne føre sig frem. De norske hold har virkelig domineret denne turnering. Norske hold på 1., 2., 3. og 4. pladsen. Men vi har heller ikke haft så mange danske hold med. Dog har Hobro og Odder blandt andet haft hold med. Ja, ja. Det skal nu blive 3-0. Jamen, de er meget farlige i disse omstillinger. Det er det, som Drillo han kendte for. Angrebshissighed. Ja, ja, det går meget hurtigt, når de spiller disse kontrarer. Men tidligere har vi haft danske topklubber med i denne turnering. I U19-rækken. AaB, AGF har været med de senere år, og OB har også været med tidligere. Men i år er det altså så som så med de danske topklubber. Hobro er vel det nærmeste, vi kommer. Og de er jo ikke engang i Superligaen længere. Frispark til Fredrik Stott. Så norsk dominans, ja, men også på en lidt billig baggrund. Fordi der er jo flere norske topklubber med, end der er danske. Så får vi endnu en gang en af de hurtige omstillinger. Fra det rødhvide. Lige ved at blive 3-0 der. Ja, det var lige ved at blive 3-0 før, og det fik jeg ikke med. Det var et hjørnespark, hvor Bryne hættede lige forbi stolpen. Men det understreger sig endnu en gang på Brynes dominans. Som vi kan se på flagene her, der er en del vind. Der var lige knap så meget som i går under semifinalen, hvor det blæste rigtig meget. Jeg gætter på, vi har en 7-8 sekundmeter i dag. Imponerende fremmøde. Vi er 3-0-scoringen, ja, så er den kamp afgjort. Der er ikke så meget andet at gøre end at klappe af Bryne. Klap, klap, klap. Hvad er det?
Ja, der er også stadion speaker på under finalen. Den legendariske stadion speaker på Skagen Stadion, Søren Sørensen. Skål! Og der har vi 3-0-scoringen, ja, så er den kamp afgjort. Og der har vi 3-0-scoringen, ja. Og Bryne fortsætter bare med at dominere. Så hvis det fortsætter sådan, så kan det godt blive en 5-6-7-0. Ja, det er jo fremragende driblinger der af den mørke spiller. Men lige forbi stolpen. Så er vi klar til anden halvleg. Nu bliver det spændende at se, hvor meget medvinden har haft af betydning. Jeg tror dog ikke, det har så meget at sige. Jeg tror ganske enkelt bare, at Bryne er en klasse eller to bedre end Fredrikstad. Ja, det var da et forsøg. De skal også forsøge at udnytte medvinden. Det spiller der skadet her. Ja. Og der er dømt straffespark her. Og advarsel til keeperen. Igen godt gennemspillet angreb. Målmanden lidt for længe om at komme ud. Og straffespark til Bryne. Og så ændrer vi lige position. Ja. Og der er dømt. Ja, sikkert trillet ind. Og 4-0 til Bryne. Ja, sikkert trillet ind. Ja, sikkert trillet ind. Fik lidt for meget zoom på det straffespark, det er derfor det så lidt underligt ud, men vi så det trods alt, at bolden trillede ind. Han tog sparket meget hurtigt, han nåede ikke engang at indstille kameraet til det rigtige zoom, men pyt, vi så målet 4-0 til Bryne. Og endnu en gang frispark. Ja.
Der er nu 25 minutter tilbage i kampen. Og Fredrik Start skal altså score 4 mål. Tro på det. Trods medvinden, så er der ikke noget, der ændrer sig i anden halvleg. Så det er simpelthen bare klasseforskellen, vi så i første halvleg. Se, hvor hurtigt de spiller, Bryne. Og teknisk. Ja. Der er vist heller ikke noget der. Jeg synes også, det så tyndt ud. Og han får en advarsel for filmen. Jeg ved ikke, om der var film, men jeg synes heller ikke, der var straffe, for at være ærlig. Men vi kan prøve at se den igen. Se, hvor hurtigt de spiller, Bryne. Og teknisk. Ja. Ja, igen. Godt. Gode kombinationer. Jeg er lige på keeperen. Ja. Det er hele tiden lige med næsten for Fredrik Stott igen. Godt lige ved de fik angreb, men det strander ude i ingenting. Ja, denne gang godt forsvarsspil. Ja, nu fik jeg lige stukket en brochure i hånden af en nordmand. Og der kan jeg se, hvordan alders opdelingen er i den her turnering. B19-1, så vi kan se. Født 1.1.1998 eller senere. Så det betyder, at disse spillere er 17-18 år. Og så får vi et keeperskifte. Ja, hvorfor ikke give Brynes reservemålmand lidt glory også? Det er fair nok ved 4-0. Så er der indkast. Så ja. Født 1998 eller senere, så det svarer til ynglingene det her. Hvorimod juniorrækken, den række der under, der er de altså 3 år yngre, født 1.1.2001 eller senere. Så der er de faktisk 14-15 år. På trods af at den hedder B16, så er der altså ikke nogen af dem, der er 16. Så kan jeg bedre forstå, at jeg synes, de så lidt unge ud, nogle af dem, i forhold til, at det skulle være U16. Men tilbage til den kamp. Kan Bryne fortsætte deres opvisning? Det ser det sådan ud. Ja. Jørne. Jørne spark her til Bryne. Der er kvarter tilbage i kampen. Ja, skal det nu blive 5-0? Ikke i denne omgang.
Så er der spillet 26 minutter af anden halvleg. Ud af de 35, der skal spilles. Godt aggressivt spil der. Og frispark til Bryne i en farlig position. Så har vi et par udskiftninger fra Bryne. Ja, reserverne skal også have lov til at smage lidt på sejrens sødme. Det er fair nok. Lad os se, om de kan score på det der frispark. Ja, det er der tæt på. Så kører lokomotivet igen. Det rødhvide lokomotiv. Ja, det er en af de mere suveræne vindere af Skagkop, det her. Jeg husker også en vinder fra helt tilbage fra, jeg tror det var 1991 eller noget den stil. CSKA Sofia fra Bulgarien var med dengang og spillede forrygende fodbold, vandt 6-7-8-0 i alle kampene. Og det er jo lidt ligesom Bryne i denne turnering. Dengang der var finalen dog mere jævnbyrdig. CSKA Sofia vandt 2-1 over OB, husker jeg. Meget velspillet finale. OB, som faktisk havde den senere landsholdsmålmand Thomas Sørensen med på mål i den kamp. Som 16-årig. Måske 17. Ja, det var den gang. Ja, så er der ikke engang 2 minutter tilbage i kampen. Den ordinære spilletid. For længe spilletid får vi helt sikkert ikke. Og jeg tvivler på, at der er lagt tid til i denne ensidige forestilling. Der har været et par afbrydelser i anden halvleg, men når der står 4-0, er der ingen grund til at lægge tid til. ...34-15 står den nu på. 45 sekunder tilbage. Inden Bryne kan kåre som Skagkop vinder 2016 i ynglinge eliterækken. Eller som det hedder i dag, B19-1-rækken. Jeg kunne bedre lige dengang, det bare hedder Yndling Elite. Jeg er lige på slaget 35, som forventet kan dommeren fløjte kampen af. Og herfra siger vi så tillykke til Bryne med Skagkopmesterskabet 2016 i den mest prestigefyldte ynglinge Elite-række.